venner. Det er altså en ny dag og en ny vlog her på kanalen, som jeg håber, I har vildt meget lyst til at følge med i. Det bliver en 2 dage med mig, og jeg tror, at det bliver nogle virkelig travle 2 dage, men jeg håber også, at de bliver hyggelige. Jeg er gået lidt på sommerferie, hvis man kan sige det sådan. Jeg skal arbejde hjemme her i dag og i morgen, og så på fredag, der rejser vi til Amsterdam, så det bliver så nice. Men det, der skal ske i dag, det er, at jeg lige skal arbejde lidt, så skal jeg have redigeret en video til jer, så skal jeg til et event kl. 14 i København, og så i aften, der håber jeg lige, at jeg kan nå ordne nogle ting. Jeg håbede egentlig også lidt, at jeg kunne nå at prøve outfits til Amsterdam i dag, men det kan godt være, at det først bliver i aften eller i morgen. Det må jeg lige se på. Men uanset hvad, så har jeg altså fået lavet mig lidt morgenmad. Det er koldskål med jordbær og så en matcha latte iced, og det smager bare super godt med most hindbær i bunden, som I måske kunne se, at jeg puttede i først. Og nu vil jeg egentlig bare lige sidde og se lidt Bachelorette, som jeg er 2 afsnit bagud med, og jeg elsker, når der pludselig er 2 afsnit. Det er fantastisk. Så følg med, for jeg tror, at det her det bliver en mega hygge vlog. Nu har jeg siddet og redigeret i 3 timer. Nu gider vi ikke mere, ved vi. Okay, ej, slikker du vitterligt lige på linsen der. Det var da irriterende. Ja, jeg er næsten færdig med sådan at råklippe i videoen her. Ej, sorry. Jeg bliver bare lidt træt af at sidde og stikke foran i computer. Jeg råklipper lige færdig. Jeg tænker, at det tager mig måske lige et kvarter ekstra. Og så skal jeg lige hit ud af, hvad jeg vil først. Måske jeg lige skynder mig at prøve nogle outfits til Amsterdam. Så kan jeg måske få lidt mere ro på. Og så kan jeg også lige finde ud af, hvad jeg skal have på i dag til det der event. Ludvig gør det ikke særlig nemt for mig at redigere lige nu. Altså jeg forstår ikke, hvordan han kan synes, at det her det er rart, når han ligger oven på min hånd, imens jeg redigerer. Hånd for i hund. Så fik jeg, efter at have prøvet en hel masse, fundet det tøj, som jeg skal på i Amsterdam, og har lige taget det tøj på, som jeg vil have på i dag. Som altid, så lægger jeg det lige her ud på sengen. Jeg tænker at rejse i det her sæt, og så har jeg det her sæt til om aftenen, hvis det lige bliver lidt køligere, så jeg har lange bukser på. Så har jeg det her sæt til dagen efter. I kan dog nok se det, fordi det er helt sort. Og så har jeg et par shorts med og 2 bluser til, og så må jeg lige finde ud af, hvilken en af dem, jeg vil have på til. Men det er altså bare helt perfekt, så kan jeg faktisk snart få lagt det i kufferten. Men jeg skal lige planlægge min tid rigtigt, fordi jeg er ikke lige sikker på, hvad klokken overhovedet er. Klokken er 11:20, så jeg skal køre om 1 time og 5 minutter, så jeg kan faktisk godt lige nå lidt flere ting. Så jeg tror bare lige, at jeg vil arbejde lidt, og så lige nusle lidt rundt herhjemme, og så skal jeg selvfølgelig lige gøre mig klar. Og så skal jeg afsted til det der event der. Jeg tror, det bliver alt for varmt at have den her lange skjorte på, men jeg føler mig bare lidt nøgen uden, så kan man altså tage den af, når man sidder ned. Så nu har jeg lige fået gjort mig klar og ordnet en masse, og så vender jeg lige tilbage. Nu er det blevet tid til, at jeg skal køre, og jeg har lige fået den skjorte på igen her, og min taske, og fået gjort mig klar og fik gjort rent, og nåede lige hurtigt at vælge glas Pepsi Max, og lige spise lidt jordbær, inden at jeg skulle afsted, så jeg bare lige havde en lille smule i maven. Jeg har en times kørsel derind, så jeg troede, at jeg havde sat jer til opladning, men den drillede mig altså lige lidt, så jeg prøver lige at se, om jeg på en eller anden måde kan oplade jer lidt i bilen. Så kryds lige fingre for det, tak, fordi det er rimelig nederen ikke at kunne vlogge til det event der, når nu at det er lidt af det, min vlog handler om, ikke? Så. Værsgo. Fuld tilkobler. Kom igen. Jeg må faktisk indrømme, at jeg synes, at det er måske et forkert ord at bruge, men at det er super angstprovokerende at tage afsted helt alene. Nu lyder jeg ikke af angst, så derfor er det nok det forkerte ord at bruge, men jeg har virkelig nøjer på over at skulle komme helt alene og ikke kende nogen. Også fordi jeg har ikke været til et event før, så jeg håber virkelig sådan, at folk er søde og gider at snakke med mig, så ikke jeg bare skal stå helt alene. Og selvfølgelig skal jeg jo også selv tage initiativ, og det er heldigvis rimelig god til sådan generelt, men puha, jeg kan godt mærke, at jeg synes, at det er super nøjeren faktisk. Kryds lige fingre for, at jeg ikke bliver sådan helt lonely mus over hjørnet, som bare sådan er ved at græde-agtigt. Nå, men nu vil jeg i hvert fald bare lige få sat noget musik på, og så vil jeg køre derindad. Jeg er der om 55 minutter, og det er helt perfekt, fordi så har jeg 20 minutter,
inden at jeg skal være der, til at jeg lige kan finde parkering og sådan noget. Fordi parkering i København, det er bare noget lort. Så. Nu tegner jeg en regnbue. Ja. Ej, det kan da godt noget. Wow. Det bliver tykke, se. Det, så er det tyndt der. Nu bliver det sådan langsomt tyk. Amen. Stifterne er der. Så blev vi altså færdige til event, og altså mine nervøse tanker om ikke at komme til at snakke med nogen blev totalt hamret ned allerede lige da jeg ankom. Ej, folk var så søde og snaksalige, og det var bare absurd hyggeligt. Og nu er jeg lige nede i p-kælderen, og ved ikke lige, hvor fanden jeg holdt min bil hen. Så det er jo meget godt. Så den skal jeg lige finde. Ej, okay. Jeg er bare gået super meget i ring. Når jeg holdt der. Ah, perfekt. Okay, wow. Jeg vil køre hjem til Nana, fordi jeg er vitterlig 10 minutter fra hende, så det kunne jeg lige så godt lige sige hej til hende, inden at jeg kører hjem til Næverli igen. Så, let's go. Så er jeg altså kommet hjem og er lige ud og gå tur med Ludvig-fisen. Klokken er 10 minutter i 7, så jeg er sådan godt bumpet nu. Jeg skal bare have noget tomatsuppe med noget pasta til aftensmad. Thomas er lige ude og fejre en af kammeraterne, der er blevet Svend i dag. Så jeg skal bare chill lidt og få redigeret min video færdig. Jeg tror ikke, jeg orker at vlogge mere i dag, så jeg tænker faktisk bare, at vi ses i morgen. Godmorgen, det er blevet en ny dag, og jeg har lige fået lavet mig morgenmad og kaffe. Og skal egentlig bare lige arbejde den næste lange syg tid, efter jeg har spist. Så skal jeg virkelig have pakket, fordi det kan godt være, at jeg har lagt outfits frem, men jeg har ikke pakket. Og det er altså i aften, at Amalie og Nikolaj kommer og sover, så vi kan køre i morgen tidlig til Amsterdam. Vi skal ikke køre, vi skal flyve. Men vi skal køre til lufthavnen i hvert fald. Først og fremmest, altså min morgen starter super dårligt, hvis ikke at jeg lige kan nyde lidt fjernsyn, imens at jeg spiser morgenmad. Det gør jeg også i hverdagen, når jeg skal møde tidligt. Jeg sætter gerne 1,5 time af til at stå op og gøre mig klar, så jeg kan nå at se en 1/2 times fjernsyn, fordi det gør bare noget for mit humør og for min morgen. Så nu vil jeg lige starte med at se det nyeste afsnit af Bachelor, og så skal vi bare i gang med dagen. Jeg føler mig skilleret. Klokken den er lidt i 12 nu, og jeg har fået arbejdet en hel del, og har lige hurtigt her til slut også fået uploadet min YouTube-video, som kommer ud til jer på søndag. Mega dejligt, så er der styr på det. Nu skal jeg have hentet den kuffert ned, og så skal jeg have pakket. Vi har valgt at dele en kuffert med Amalie og Nikolaj, som vi skal til Amsterdam med, fordi det er jo kort tid, men vi synes også lige, at det alligevel var lidt for mange dage til, at man bare kunne have en rygsæk med, ligesom vi havde til Berlin. Så derfor så har vi bare købt én fælles kuffert til os alle fire, sådan så at Thomas og jeg har den ene halvdel af kufferten, og Nikolaj og Amalie har den anden halvdel af kufferten. Så den vil jeg lige få taget ned, og så skal jeg seriøst have pakket vores ting, og det skal være lige nu, fordi før jeg har pakket vores ting, så kan jeg ikke slappe af i hvert fald. Altså lige tilladt mig at sætte mig her i hængekøjen i haven, bare lige for at få mig noget frokost. Det er simpelthen blevet intet bedre end en frysepizza. Yay! Og et glas Pepsi Max. Så har jeg lige hurtigt taget lidt hækleri med ud, fordi jeg gerne ville nå at lave et hårbånd, som jeg kunne have på i Amsterdam. Så det vil jeg bare lige hygge med og lige få lidt mad, og så skal jeg videre med mit program. Okay, det var slet ikke en del af planen, men Thomas kom hjem, og vi tog lidt bad, og så faldt vi simpelthen i søvn et i seng, så vi tog os lige en middagslur her. Ja, det var faktisk måske ret tiltrængt. Men som I kan se, så fik jeg altså lige plukket vores første høst af jordbær fra haven, så de skal lige skylles og på køl, og så skal jeg altså lige smage senere, fordi
Det er altså lidt hyggeligt, at man kan plukke for den, altså sin egen have, og der er mange flere på vej. Så det er bare så nice. Jeg tænker, at vi er ved at være der, hvor jeg vil begynde at afslutte den her vlog. Jeg er ikke lige nået så langt med mit hårbånd endnu. I kan lige få et lille sneak peek her, men jeg tænker, at det bliver vildt cute. Jeg sætter mig lige og fortsætter lidt. Jeg har egentlig nået ret meget af det, jeg gerne vil nå, så det er bare top dollar altså. Hvis du har set med helt hertil, så tænker jeg, at du skal hoppe ned og skrive jobba i kommentarfeltet, så ved jeg nemlig, at du har set med helt til slut. Like ind i denne video, hvis du kunne lide den, og husk også at subscribe til min kanal, det vil gøre mig vanvittigt glad. Du kan også trykke på klokken, så får du også en notifikation, hver gang jeg uploader en ny video. Tusind tak, fordi du har set med, og så ses vi bare i min næste video, som bliver en Amsterdam-vlog. Hej hej!